3. Velkommen til Fes og Malus chiliprøve. Hej, jeg hedder Malu. Og jeg hedder Fe. Fe, min gode ven, du skal smage på tabasco. En dråbe. Du skal bare smække det hele i munden. Okay. På en første er det sådan surt eller sådan noget. Nej, det er ret stærkt. Er det ret stærkt? Jeg synes, det er godt, så godt. Har det sådan en masse ild i munden? Har sådan? Ja. Har det sådan som om, at du begynder at blive varmt op, som om du sidder på en kamin? Nej. Har du det som om, du skal brække dig? Nej. Er det surt? Nej, det er ikke surt. Det føles som om, der kommer en hel masse varme. Det er noget tunge, hvor chilien kom. Okay. Sådan føles det. Godt så. Men næste afsnit skal jo smage på en rigtig chili. Hvordan har du det med det? Det ved jeg ikke. Er du glad for, at du skal prøve at smage en hel chili, eller ikke? Ikke. Okay. Det var nok for i dag. Hej.